Shady, så skal du til i seng. Er du klar på det? Nej. Jo, det skal du. Det skal du slet ikke. Nej. Du kommer bare lige her ned. Sådan der. Men Shady, hvad er det for en trøje, du har på? Du har da ikke din normale babytrøje på. Den er... Det er min nye merchandise. What? Ja. Okay. Man kan købe Shady Sonic merchandise ind på min Roblox-gruppe lige nu. Så man kan altså gøre det ned i beskrivelsen. No way. Ej, det er jo helt vildt. Men altså, det skal vi altså ikke snakke om nu, fordi nu skal du altså... Du har du sovet nok, Shady. Du skal i bad nu. Skal jeg bade? Hvad? Jeg kommer til at gå selv ind. Okay. Hvad sker der? Ja, jeg stikker af. Vi ses, Lars. Nej. Shady, kom her. Kom. Ja. Du skal lige hurtigt... Du skal lige bade. Sådan der. Men hvad? Nej. Sådan der. Er der bare vildt på min skærm? What? Du er væk, Shady. Jeg kan ikke se noget. Jeg restarter min karakter. Nu kommer jeg tilbage, måske. Ja, hej. Hvor er du henne? Shady, er du væk? Nej! Okay, jeg gemmer mig. Jeg ringer til politiet, tror jeg. Shady. Du skal ikke ringe til politiet. Nej. Jeg kan ikke finde min søn. Hallo, politi. Hvad gør jeg? Hey, jeg har sådan en snydeknap her. Der var du. Nej, hvad er det for noget? Nej, hvorfor kan du TP? Stop. Du skulle i bad, ikke? Jo, ej, hvorfor kan du sådan nogle ting? Lars, det er ikke fair. Okay. Sådan. Ej, du får en masse penge, for du... Nej, du skal ikke have. Så... Nu skal vi ud i verden her. Du kan lige hoppe op i min klapvogn her. Ja. Hvilken klapvogn? Jeg har sådan en klapvogn her. Sådan der. Okay. Så skal vi ud og gå en tur, Shady. Hvor skal vi hen der? Jeg har set et sted ind i byen her. Nu ved jeg ikke lige, hvordan jeg kommer derind, men jeg tror bare, vi hopper ind her. Ja. Hvad er det her for et sted? Jamen, det er der, hvor vi bor, Shady. Jeg ved godt, du er ung, så du ved slet ikke noget om omgivelserne, om hvor vi bor, men altså, det er vores kvarter, det her. Det er her, her Martin, der bor derinde. Han bor Martin der? What? Ja. Det ligner en kaffekop. Nej, det gør det ikke engang. Det ligner sådan et krus. Og skumfiduser, eller sådan noget ordentligt. Ja. Det er jo helt vildt. Prøv at se, så alle dine venner her. Nu er vi i børnehaven, Shady. Ej, what? Du kan se, der er Danse AFK, og Daisy, og Sunshine, og Dog. Så... Dem kan du bare hygge dig lidt med, kan du ikke det? Jo, selvfølgelig. Bare lave nogle venner. Ja, det gør jeg. Hej, så ser vi, hvad du svarer mig. Du har allerede været lavet nye venner. Ja. Jeg har faktisk en gave til dig, Shady. Ja. Der er godt nok mange, der er træt nu. Prøv at se, kan du se den her, der løber ved siden af mig? Ja. Det er din nye kat. Må jeg få den kat? What? Den må du gerne få. Den er virkelig sød. Du skal give den et navn. Jeg synes, det skal hedde... Den hedder kat lige nu, det er ikke til... Ja, kan den ikke bare hedde kat? Synes du det? Nej, det skal have et bedre navn. Det er godt et kedeligt navn. Kan den ikke hedde... hvad er et godt kattenavn? S. Jakob. Skal vi kalde den S. Jakob? Det synes jeg. Vi kalder den S. Jakob. Okay. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør. Nej, det ved jeg heller ikke. Vil du høre, hvad vi kan? Hvad kan vi? Jeg har lige brugt... jeg er ked af at sige det. Jeg har lige brugt 300 Robux. På hvad? På at få den her kat til, at vi kan flyve på den. Hvad? Kan vi flyve på en kat? Ja. Den drikker en eller anden elixir nu. Jeg ved ikke, hvor du er henne, Shady. Du har gemt dig. Nej, det har jeg ikke. Det kunne jeg ikke finde på. Nej. Det kan flive! Der er guldæbler! What? Hvor er du henne, Shady? Ikke nogen det er ikke aftensmad tid endnu. Jo, det er. Nej! Det smager rigtig godt, Lars. Det smager super godt. Det er nat. Men det smager godt. Ja, det kan godt være, men det er ikke tid til det nu. Jo, det er. Nej, Shady. Hvor er du henne? Jo. Ja. Det ved jeg ikke, Lars. Du tvinger mig til at bruge snydeknappen igen. Hvilken snydeknap? Du har ikke nogen snydeknap. Er du på hospitalet, Shady? Det kan det ikke have. Det kan vi da ikke have. Nej, jeg er blevet syg, Lars. Jeg ligger faktisk på operationsstuen lige nu. Nej! Nej! Hvad er det for noget? Nej! Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Hvor er vi henne? Ja. hvad? Så det var lige katten der. sådan der. Nå, ej, hvad? Jeg har begge to. Okay, sådan der. Prøv at se mit guldæble. Er det ikke sejt? Har du stjålt det? Det skal du aldrig være tilbage til, Nøs. Jeg spiser det. Nej, det må du ikke, Shady. Nam. Nej, nu får vi en bøde, jo. Nej, skynd dig, stik af. Jeg løber. Nej, Shady, stod... det her. Det er doktoren. Nej, han kommer efter os nu. Se. Her nej, Shady, læg. Kom tilbage. Her kan jeg lige ligge. Kom tilbage. Jeg er træt af os. Os. Nej. Kom. Jo, jeg er. Jeg ved ikke, Shady, det er mig, der er din fader. Okay. Jeg bestemmer, hvornår du skal gå i seng. Du nej, du gør ikke. Nu. Jeg bestemmer selv, hvornår jeg går i seng. Ej, det er så gammel er du ikke. Jo. Nej, Shady, kom her. Nej. Shady, kom her. Nej.
Kom her, Shady. Gå væk. Ej, helt ærligt. Du tvinger mig til det. Til hvad? Til hvad? Til at, ja, nu bliver du nysgerrig. Vi ses, Laust. Er du henne? Hvor er du henne? Jeg har taget mit løbehjul med. Nej, hvad har du sådan et? Ja, jeg har. Har du også stjålet det? Nej. Nej, Shady, det må du simpelthen ikke. Men hvor er du henne? Jamen, jeg er lige bag dig nu. Nej, du er ikke. Se, kan jeg du se den her kat her? Følg efter dig. Hvorfor er du hurtigere end mig? Stop. Laust. Nej. Kom her. Den er vej. Ja, super. Ja. Jeg flyver efter dig. Nej. Kom her. Nej, du må ikke stikke. Du hurtigere. Jeg flyver. Hvad? Nej. Ej, Shady. Vi ses, Laust. Det er okay. Ej. Du får ikke lompenge næste måned. Vent, hvad? Får jeg ikke lompenge? Du kommer tilbage. Får du ikke nogen lompenge? Okay, jeg kommer tilbage nu. Jeg kommer tilbage lige nu. Det er godt. Det er godt at se. Så der skal vi lige flyve en tur her. Åh, hvor sejt! Kan du også flyve højere op? Kan vi flyve højere? Skal vi se, hvor højt vi kan flyve op? Ja! Vi flyver op til det magiske tårn heroppe. Åh, ja, lad os gøre det. Du er barnet. Hvor er du henne, Shady? Jeg løb udenfor i tårnet. Shady? Hvordan kommer jeg derhen? Du kan bare gå derind, hvis du ikke holder... eller hvis du ikke er på den der kat. Nå... Sådan der. Laust! Hjælp! Ah! Nej! Hjælp, jeg er helt oppe på taget! Nej! Hvor er du henne? Jeg vil falde ned! Kig over dig. Nej, Shady. Nej. Jeg kommer. Jeg kommer ned. Jeg tror, jeg falder ned. Nej. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme ned. Nej, tænk, hvis jeg dør. Jeg har svigtet dig. Nej. Hjælp. Det er du. Nej, Shady. Jeg tror, jeg falder ned. Sådan. Okay. Sådan. Så vil du høre, hvad vi skal nu? Ja. Vi skal ud og hoppe på trampolin. Skal vi hoppe på trampolin? Ja. Og hvor var fedt. Sådan her. Bum. Okay. Hey. Nej, Shady. Nej, hvad sker der? Nej, hvad? Du tog bare alle slagene. Det var bare ikke mig, der tog skade eller noget. Men jeg har også en kat. Vi kan have to katte. Se, jeg har Nemo. Ja, altså nu siger jeg bare lige kat. Min kat er ældre end din. Se, det er en preteen. Din er kun en newborn. Det er fordi, det er Jacob. Er det? Ej, kan jeg... Ej, jeg kan ikke flyve på min. Ja, det er fordi, at du ikke er sej nok. Sådan er det at være barn. Eller hvad, har mange Robux. Se hvad sej min er. Prøv lige at se. Jeg har givet den tøj på. Det er da mega nyttet. Nej. Ej, hvor er det sej. Ja. Og se, den kan lave tricks. Det kan lave tricks, der er muligt. Prøv at høre her, Jacob. Det skal du også på. Okay. Altså, jeg siger bare, jeg laver den fedeste kat lige nu. Ja. Det vil jeg glæde mig til at se. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Den har også, prøv at se, den har fået en kasket på nu. Åh, den er sej. Men de ligner bare hinanden. Og sådan er Nå. Jacob, han ser pæn ud nu. Ja, det gør Nemo også. Ja. Nej. Vi ses da også. Har du også købt det? Nej. Nu flyver jeg fra dig. Du er ikke stikket af fra mig, Shady. Jo, jeg vil. Nej. Hej. Hej, Shady. Kom her. Vi skal ikke i seng. Jeg stikker endnu. Nej, vi skal ikke. Det er dag. Laust, vi skal ikke i seng. Vi var vågne om natten. Nej, jeg flyver op til munden nu. Du kender ikke godt vores støjrutine. Ej, se, kom her. Heroppe. Kom her. Kan du se munden? Kom her. Hvorfor er du hurtigere mig? Ja. Det kan jeg ikke lide. For jeg er voksen, Shady. Hvad sker der, hvis man... Shups. Nej. Sådan. Laust, min kat fandt ned. Ja, så kan det gå. Nej, hvor er du hen, Shady? Nej, hvor... Er du død? Nej, jeg flyver for min kat. Nej. Hvor er du henne? Nå, hvor er du henne? Ja, det ved jeg ikke. Under nogle træer måske. Shhh. Gemmer mig godt for dig. Nej, shit. Må du ikke? Du får ikke... Altså, jeg har sagt, at du får ikke nogen lompenge, så. Nej, Laust, jeg har hele tiden bare været på legepladsen. Det er bare der, jeg er. På legepladsen? Hvor er det henne? Der er du. Jeg har fundet dig. Jeg gynger bare. Jeg gynger lidt højt, måske. Det kan jeg måske godt se. Du gynger lidt vildt, shit. Nu skal vi altså... Har du gang i? Laust, jeg tror, jeg rykker højt. Nej, shit. Du falder af. Oh, jeg du svinger hurtigt. Jeg gynger lidt højt, måske. Nej, Laust. Okay, yes, du redder mig. Sådan. Du redder mig. Men må jeg ikke prøve at rutsche? Jeg prøver at rutsche benen. Hej. Hvor er du henne? Shit. Nu skal vi altså hjem i seng. Jeg skal herop. Ja. What? Okay, jeg bliver nødt til at prøve den der også. Nu skal farmand lige i gang her. Det kan jeg godt se. Ja. What? Ej, den må du ikke prøve igen. Den er alt for farlig. Ja. Men vil du være der også farligt? Hvad er farligt? Min kat, der flyver med mig. Nej. Det må du ikke. Sådan. Ej. Nej. Yes. Nej, hvorfor kan du bare slippe fri? Sådan. Nej, Shady. Kom her. Du må ikke stikke af. Sådan. Nå.
hvad? Ej, hvad laver du? Se! Lars, hvor er du henne? Jamen, jeg har lige købt en bil. Nej! Jo. Nej. Det koster 600 Robux, men ved du hvad? Det er lige meget. Fordi at, at jeg skal vise dig, hvem der bestemmer. Nej, du bestemmer ikke. Jo, jeg gør. Jeg tror, jeg lige køber nogle af dem her. Jeg bruger alle mine penge nu, Lars. Gør du det? Ja. Det er jo ikke så mange penge. Hvorfor? Men hvad var det? Ej, køber du æg, Shady? Åh, jeg har fået rulleskøjter! Nej, hvor sejt! What? Vi ses, Lars. Du har ingen chance. Shady, kan du se den bil her? Den kører efter dig nu, den gør. Ingen chance. Jeg er på rulleskøjter. Kom her, Shady. Jeg er på rulleskøjter. Det var så er. Jeg kan lave salto og alt muligt. Se! Ej, what? Det er for farligt, det der. Kom her. Så kan jeg bare lige ride over stenen her. Ja, nemt. Det kan du ikke. Åh, nej. Lars. Sådan. Nej! Så er vi ude. Okay. Hey, hvordan kan du bare hoppe af? Det er en bil, der kører mega hurtigt. Sådan. Nej! Du har... Sådan, så er du fanget. Nu er du fanget. Nu skal vi hjem i seng. Sådan her. Ja. Så kører vi bare hjem af. Din kat, den er efter os, men ved du hvad, det er lige meget. Okay. Nej, Shady, kom. Ja. Nej. Jeg kører galt, Shady. Ja. Jeg kører i vandet. Nej. Ja. Det er så godt. Jeg skal ind og købe en gave mere. Jeg skal ind og have flere ting. Shady, du skal ikke bruge din lommepenge på alt det her. Jeg har brugt alle mine penge. Jeg flygter. Det er så smart. Jeg flygter. Hvad fik jeg? Vent. Nej, jeg fik flere. Flere rulleskøjter. What? Der er jo, jeg drukner. Shady, jeg kommer og redder dig. Jeg er under vandet. Hvor er du hen? Jeg ved ikke, jeg snakker med julemanden lige nu. Jeg kan slet ikke redde dig, Shady. Du må... Jeg kan faktisk godt. Du må lære at vokse op. What? Nej, er du død? Ja. Nu er jeg bag huset. Jeg har fejlet. Jeg skal sove. Nu synes du skal sove, hva'? Ja. Hej, Lars. Det skal du ikke nu. Hvad? Det er jo ikke en... Det er jo ikke en klapvogn. Prøv at se den. Den scooter. Prøv lige at hoppe af her. Okay. Så hop op i. Sådan der. Okay. What det was sejt. Det er den sygeste klapvogn. Lars, jeg har faktisk en god idé. Ja. Sådan en rigtig far-søn-aktivitet, ikke? Jeg har lige givet dig et par rollerblades, tror jeg. Ja. Skal vi komme ud og... Skal vi lige skate sammen her, eller hvad? Ja da. Kom. Wow. Woohoo. Okay, yeah. Shady, du skal huske din hjelm. Jeg har ikke nogen hjelm. Jeg har en hue på. Det er ikke nok. Jo, det er. Vi skal altså have købt en hjelm til dig. Ja, hvis jeg synes, du er lidt langsom, der står på rulleskøjter. Ja, altså, jeg er ligesom farmand. Jeg må godt veje lidt mere end dig. Du er mega dårlig. Prøv at høre her. Kom her, søn, ikke? Nej. Kom her. Sådan der. Nej, okay. Hvad? Jeg skal bare den her vej. Nej, jeg indhenter dig. Nej, du gør ikke. Det er så selvtro alt muligt. Sådan. Nej. Jeg kan indhente dig igen. Kom her. Nej. Er ikke korrekt. Farmand er altid sejren, fordi sådan er det. Nej! Jo! Sådan fungerer sådan det altså ikke. Se, du får se, jeg fangede dig endda. Nej, det... Så det skal vi hjemme i sengen, Shirley. Ej! Jo, ej, kan du så komme her? Hvad sådan synes her. Du om min lille løve? Har du stjålet en løve, Shirley? Du skal bare på hovedet i seng, uden aftensmad. Okay, prøv at se her. Er du klar? Kan du se, hvad jeg gør nu? Det er altså lidt for farligt at have en løve herinde. Kan du se, hvad jeg gør nu? Får du den til at flyve? Jeg skal flyve på en løve. What? Jeg har måske brugt 1000 Robux. Men ja. Vi ses, Lars. Sådan er det, Shady. Hej. Ej, jeg vil med. Kom så her, Shady. Nej, jeg vil ikke med. Jeg ved ikke. Ej, den er godt nok langsom, den løve bare. Nej, det er fordi, den ikke er udviklet endnu. Det er faktisk stadig en baby. Jeg synes, du har været en umulig søn. Nej. Vil du høre? Du skal ikke være min søn mere. Hvad? Sådan. Nej. Du er ikke min søn mere. Vent. Nej. Inden vi lige slutter videoen, ikke? Ja. Så er jeg faktisk lige nødt til at sige en ting. Hvis min kanal, den rammer 10.000 abonnenter, inden mig er omme, så kommer jeg til at give 10.000 Robux til en eller anden random person fra min kanal. Ja. Så 10.000! Folk skal altså bare skynde sig ned og abonnere. 10.000 Robux kan man altså vinde, hvis det er, man subscriber lige nu. Det er sindssygt. 10.000 Robux, for hvor meget det er. Det er så mange penge, det også koster for mig. 10.000 Robux? Ja. Det er vildt. Jeg synes 1.000 var meget.
Ja, men overvej 10.000. What? Ej, ja. Man bliver bare den bedste inde på en server, så. Det gør man virkelig. Så folk skal så bare skynde sig ned og abonnere. Jeg kan se, der er rigtig mange, der ikke er abonneret nemlig. Og jeg tænker bare, at alle skal gå ned og abonnere. Hvad laver de? Hvad laver I? Skynd jer ned og klikke abonnere. Altså hvad? 10.000 Robux? Lige præcis. Hvis I kunne lide den her video her, så skynd dig ned og smid et kæmpe like og abonner, for at du kan vinde 10.000 Robux. Det er helt vildt. Ja. Skynd dig godt ned og gør det. Vi ses i næste video. Hej hej. Hej.